I juli og august måned kan alle komme i køkkenet, når madkulturens rullende sommerkøkken kommer til Aalborg, Aarhus, Odense og København. I denne uge gælder det Havnepladsen i Aarhus. Formålet med det rullende sommerkøkken, som vi ser her bag ved mig, er, at vi skal ud og lave mad med danskerne. Vi har været så heldige at få en del af den danske sommerpakke, og den har vi brugt på at købe skønne lokale råvarer. Vi har entreret med nogle lokale kokke, altså med det lokale restaurationsliv. Og så er det egentlig muligt for danskerne at komme her gratis og få en tur i vores kulinariske legepladser, hvor man kommer ind og laver mad med grøntsager, mestendels, og bælgfrugter, som vi har klargjort for folk. Og så giver vi tips og tricks til, hvordan vi får spist noget mere af det her grøntsag og bælgfrugt, som jo smager skønt. Spiser vi for lidt grøntsager i Danmark? Ja, vi spiser alt for få grøntsager i Danmark. Vi har fået en eller anden idé om, at kød er det vigtigste på tallerkenen, og det er slet ikke, i hvert fald ikke i min optik, fordi grøntsager, prøv bare at kigge her, hvor smukt det er, hvor sprudlende det er, hvor spændstigt og farverigt, og der er forskellige teksturer, og i virkeligheden skal vi arbejde i min optik meget mere med kød for at gøre det spændende, end vi skal med grøntsager. Så ja, jeg synes, vi spiser alt for få grøntsager. Lige nu er det René Mammen fra restaurant Substans, som kom med gode tips i det rullende sommerkøkken. Jeg skal lave en lille demo, og så skal folk være kreative efter det. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lave sådan en lille vinaigrette på grillet kål, sammen med lidt nye tomater og en masse citronverbener og lidt løg. Så det er et super godt initiativ. Nu er det rullende sommerkøkken her, kommer forbi. Vi står her på Aarhus Havn. Solen skinner. Det er noget, man kan tage sine unger med til, hvis man har lyst til det. Eller er man turist i byen, så kan man bare kigge forbi og få lov at lave noget mad. Det koster ikke en krone. Man bliver klogere, og man får en fed oplevelse. Det er super fedt. Et tip, det er, køb noget ordentligt grønt, og så igen, nu er det sommer, steg lidt af det, bland det sammen med noget, der ikke er stegt, videre, spis det. Madkulturen er her på Havnepladsen med det rullende sommerkøkken i dag, tirsdag, fra 11 til 14 og 16 til 19. Og det er vi igen i morgen fra 11 til 14, 16 til 19, og torsdag fra 11 til 14 og igen 16 til 19. Så rykker vi videre til Bispetorvet, og der er vi fredag fra 11 til 14 og 16 til 19 og lørdag fra 11 til 17.